Og jeg håber virkelig, at alle kan se den her forestilling. Altså, hvis man har hørt musik inden for de sidste 100 år, så vil jeg anbefale den. Når jeg bliver gammel, så vil jeg sidde på en bænk, der hvor havet slår ind over molen. Mit navn er Anna Balslev, og jeg er instruktør på teaterkoncerten I dit korte liv. Og jeg hedder Victor Dahl, og jeg er musikalsk arrangør. I dit korte liv, der tager vi ligesom udgangspunkt i en masse sitrende forsøg på at være menneske, ikke? Mm. Vi prøver ligesom, at både spillerne står i deres yderste nødvendighed af at give sig i kast med, hvad det vil sige at være et menneske. Og forsøge at leve et liv, som jeg personligt selv synes kan være ret vanskeligt nogle gange. Og så har vi også set muligheden for at få nogle af de numre med, hvor det måske ikke er en kunstner, hvor der kunne være til en hel teaterkoncert, men hvor de har skrevet det her ene nummer, som bare virkelig må sættes i scenen, og se potentialet i, at man kunne sammenstykke en hel forestilling med den type numre også. Vi har haft nogle ret fede benspænd, synes jeg, i forhold til, hvad vi så godt gad gøre med den her musik. Og sådan, jeg tror, en af mine helt store kæpheste har været, at vi ligesom var nødt til, i stedet for at blive et popperband, hvor vi spillede de her sange, som vi alle sammen elsker og kender, så må vi tage de her sange, som vi alle sammen elsker og kender, og vende dem på hovedet. Og den vende på hovedet er ligesom, bliver ligesom et forsøg på at høre sangen på en ny måde. Der sker noget, hvis man ligesom tager et radikalt andet greb på en tekst og en melodi, som er det, der har overlevet i alle sangene. Det er ligesom, det er de to hellige ting. Det er på en måde, det er teksten og melodien. Og når man så tager de to ting og placerer dem i et helt ny musikalsk kontekst, så er det som om, de kan få en radikalt ny betydning, og man kan høre ordene på ny, man kan forstå melodien på en anden måde, og det kan ramme en.